YouTube. Jeg skal så åbne min nye PC. Det er en HP, og den stationær. Har saksen. Så lad os komme i gang. Det er lidt svært at filme med en hånd. Ja. Så det. Her. Så åbner vi. Men vi starter herfra. Sådan. Skal vi se, om den faktisk blev åbnet. Og man skal passe på, at man ikke rammer alt det der i, fordi det kan være, der kommer ridser på det, og ja, så er det jo, så har man det jo, som om den ikke noget værd. Så. Folk. Vent, det er mega svært at filme med en hånd, og gøre det her med en hånd. Men jeg vil jo gerne filme det her, fordi det er jo mega nice, ikke? Det synes jeg i hvert fald. At få en ny PC. Hvis I fik et, hvad vil I skrive i kommentaren, hvad I vil gøre, hvis I fik en PC. Altså, jeg er jo mega glad nu. Så det jeg mangler nu er bare at åbne den. Sådan, tror jeg. Eller hvad? Sådan. Lad os åbne den. Det kalder man for en PC, mand. Ja. Se. Der er så stik og alt muligt. Det står her. Alt muligt. Så er der sådan noget her. Til, ja, jeg ved ikke hvad. Det er det der. Og så computeren. Selve computeren. Er det okay, jeg lige stiller den her, fordi jeg kan seriøst ikke løfte den med en hånd. Sådan. Ja. Så tager vi lige saksen. Der lå den. Så hvad gør vi? Skal vi vende den om? Eller vi kan også gøre sådan her. Næsten var faktisk den er mega nice. Der er det hele. Unboxing af en PC. Stationær. Mega nice. Ja, det var det. Hej.